Herinde hos Guldsmeden, der har jeg monteret et af de 3 måleinstrumenter, som jeg har udviklet, hvor vi simpelthen går ind og deler installationen op, og via nogle små transformer går ud og tager hver enkelt afgangsledning på de forskellige grupper. Og ud fra en korrekt opmærket gruppetavle, så vil jeg kunne se, hvor de har strømforbruget henne. Problemet er, at de måske har et stort spild på deres strømforbrug, som de umiddelbart ikke tænker over. For eksempel i butikken, hvor vi står her foran Guldsmedforretning, har de 5 lamper, som er tændt 24/7 i deres vinduesparti, som cirka bruger omkring 600 watt i døgnet. Måske noget, de ikke selv har tænkt over, men det er ret så mange penge. Ud fra de målinger, jeg har, så kan jeg se af deres adfærdsmønstre, hvornår de slukker lyset, hvornår de tænder, hvornår de har kaffemaskinen, glemmer at slukke lyset på toilettet, som vi har herinde hos Guldsmeden. Ude i køkkenet, de 2 ansatte derinde, men som oftest så er de faktisk ude i butikken og servicerer kunderne. Men alt lyset er tændt ude i deres køkken og deres baglokale. Det du får ud af målingen, det er sgu helst være på sigt, at du kan se, hvor det er, du kan sætte ind, og hvor du kan spare endnu flere penge på din elregning. Det er simpelthen, kort sagt, ja, det er det, du får ud af det. Det er simpelthen at finde ud af, hvor du kan spare, eller optimere, eller ændre dit adfærdsmønster, enten i butik, eller på kontorer, eller andre steder.